Hej hej, jeg er Benny One. Jeg sidder lige nu sammen med GXP Gaming og Arne RFC. Vi skal til at spille noget campaign. Har jeg sagt det random gaming? Det er random gaming. Ja, det er det nu. Sammen med alting, og vi skal spille noget Left 4 Dead 2. Ja. Helt alene. Efterladt til de døde. Og så har vi så også Zoe med, som er bare er den klamme kælling, der bare skal dø for hårdt. Altså. Der er ingen, det matcher ingen, der er Zoe lige nu. Vi gider ikke. Hvis det var Shelle. Vi sad ind til med, så ville han blive mobbet. Psyko meget. Ja, det her, det bliver nok ligesom Sam Bro, delt op i nogle dele. Det ved jeg ikke, om det ved jeg, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg kommer til at tage det her. Cirka 2 gange 20 minutter, ikke? Så bliver det nok delt op nu også, på min side af, i hvert fald. Nå, okay, men det er bare helt i orden, skatter. Du pauser bare. Ja, ja, ja. Og Arne, han er ready, Eddie, også, og det hele der. Ja, ja. Chokoladeædende nier, han er ready. Det godt. Chokoladeædende nier, eller hvad siger Nej, jeg kunne det weekend, han ikke. Jeg var nede så bedt tøj. Jeg havde lige købt en x-ray nede i købmandens ting. Nu skal jeg hjem og slappe af. Og hvad gør jeg så, når jeg kommer ud af bilen? Så tager jeg min x-ray. Det er godt, du ikke må bruge x-ray i Minecraft, ikke? Jeg taber min x-ray. Det er for det to. Jeg tager min x-ray på jorden, og så punkterer den, og så sprøjter den ud over hele min bil. Punkterer. Jeg er så lige nødt til at gå ind i options. Jeg kan simpelthen ikke høre jer. Kan du ikke høre os? Nej, men jeg har skruet min ned på det allerlaveste, man overhovedet kan. Jeg er kæmpe jo, fordi jeg har faktisk glemt at sætte mig busy på Skype. Ej, du har ikke engang sat lyden heller. Hvad? Jo, jeg har alt klart. Jeg er helt klar. Hvad var det? Tag fly! Fuck, tag flyet, Arne! Okay! Ja, nej! Skud det der, hvad? Nej, dumme okay. Kæld. Du er en dum kæld. Der er danger heroppe. Er der danger? Er der turister? Og sæt en klam kælling, kom her. Kom nu. Jeg tror muligvis, der er en fanboy eller to. Bare Roxelle! Roxelle, din dumme kælling. Bare ro, jeg har hende. Ved du hvad, jeg kan ikke styre musen, hvorfor kan jeg ikke det? Den er alt for hård. Der er 6400 DPI på den der mus, så jeg magter det ikke. Har du fået din cyborg igen? Ja, ja. Nå, det var da lækkert. Har du så fået den samme, eller har du fået en ny? Jeg har fået den samme, Red 7. Nå, men jeg tænkte den samme sammen. Nå, nej. Nej, nej. Fuck, et chok. What happened? Prins Henrik, kom ikke. Nej, nej, ja. Det er Prins Henrik. Prins Albert. Prins Henrik, den har fået det navn Prins nu. Prins Albert. Den har fået Prins Henrik. Det er dens navn. Jeg har fået Prins Albert. Prins Henrik, min Prins Albert. Ej, så står du bare der og brækker dig, din klamme ding-dong, altså. Du har bare en greit pen. Ha. Den er blevet med ace-skyde. Okay, bare så. Ej, det er kun, hvis de blinker. Manuel ladning. Reloading, my fucker wing. We need to be quiet. Reloading! Watch it, my fucker. Roulade. Kald hende lige roulade. Der er været roulade, men du er helt okay på drugs. Er du med roulade? Kom nu. Skal vi hoppe over her? Hvad? Er det her, vi skal over? Åh, det er rigtigt. Åh, nej, ikke den der. Whoop. Vi ses. Ses. Fuck, bare lad stå i værmene. Nu bliver overrendt af zombier. Dumme kælling. Dumme kælling. Overrendt af zombier. Ding, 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 ding. Hvor skal vi hen af? This may... Du kan ikke finde noget på døren og sådan noget. En stegepande. Ja, det er mig. Fuck, maybe this... Yes, right in the face. Har vi ikke lige været her? Right in the face. Vi har da lige været her. Det er det, vi kommer fra. Så skal vi måske... Skal vi måske tage stegepanden og så right in the face. Right in the face. In the face! Hvad fanden skal vi... Face. Vi skal herover i hvert fald. Det er egentlig... Ja, jeg er ret sikker på, at vi skal herind. Vi har ikke været herover. Det er den her vej. Face! Det er sidste ved. Hallo, zombie. Hallo. Jeg tager lige en ny shotgun, og så siger det boom, boom. Jeg tager lige en ny stegepande. Det er ånden nu. Er det en OBH Nordica? Hallo? Au. Ej, nogen har brækket sig på gulvet. Nej, jeg kom ikke med dig, din beskidte kok. Nå, man kan sådan skubbe tilbage, når man højreklikker.
Ja, ja, så skubber man dem helt. Stod der bare ikke lige midt på skærmen? Nej, jeg har også alle de der hjælpeting der. Hvad er der en super wanker? Nej, alarm, nej! Åh, super wanker! For helvede, alarm! Gamer, go big med dig, få med sniper, fuck you. Der er en zombie med armor. It's okay, I have dig-pande. Wallade, slap af, calm yourself together. Åh, oh, for helvede! Chokolade! Oh shit. Så du du. Smulade. Smack them in the face. Right in the face. Right in the face. Hvad er det, I laver herinde? Jeg synes, I larmer så meget. Kan I ikke prøve at stille jer kø og få en autograf en af gangen? Nej, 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 nej. De skal bare have stegepanden. Roy. And the face. Har jeg brug for liv? Nej. Nå, vi ses, Roxelle, din dumme kælling. Healer mig. Nej, no. Hvorfor tager I healing? Nej! Jeg mener, du er overhovedet. Hvad er den bedste her, ikke? Hvad? Generelt forsvar. Hvorfor jeg holdt op med at filme? Jeg har ikke filmet overhovedet, eller hvad? Det håber jeg ikke. Det håber jeg heller ikke. Hvorfor han stoppet med at filme? Han er på drugs i dag. Har du ikke sat mappen, hvor den skal smide med hen? Eller kan den ikke genkende drevet? Ej, Arne, mand. Specielt inficeret psykopat dræber Arne 12, mand. Han har kun filmet 2 minutter. Hvorfor han kun filmet det? Det ved jeg sgu ikke, Benny. Han har kun filmet 2 minutter. Det ved jeg ikke. Så må du filme for nu af. Så må det være ekstrem random gaming. Yes! Random spil på et random tidspunkt. Det er fandme irriterende. Hvorfor han gjort det? Slap du af, Roxelle, mand! Tag nu roligt, mand! Okay, du er så dum, Kælling, du er så dum! Hun healer, så dræb hende dog! Så bliver det bare det mest random gaming, jeg har haft på min tid af i hvert fald. Ever mated. Ja. Jeg er død. Nej. Du er to. Du står hej, hej, jeg er Benny One, velkommen til noget random gaming. I dag spiller vi det, for det er to sammen med Gaming og Arne FC. Hej Arne. Hej, hej. Din sorte satan. Chokomos, jeg sidder nede på lukken og skider, gider jeg lige. Ja, dit hvide svin, Gex. Hvide. Right in the face. Right in the face. Face. Så. Ja, vi spiller lidt for det 2 og sådan noget, og det er bare så lidt random, altså. Det er det mest random game i nogensinde. Naboer, gale, de kommer, og de er bare, altså det er bare PMS ud over det hele, ikke? Så gale er de, altså. De er gale, og deres pik, den er hård. Det er fanboy-kultur, der er gået lidt for meget amok. Nej, det er naboer, og deres pik er hård, og den er gale, og PMS, ud over det hele. Brændt hænder af! Gex, han har fangirls, der hopper op på ham og sådan noget. Og jeg har piller. Det er fantastisk. Og jeg har piller. Nej. Han er som sådan en sort. Hvem? Jeg har taget narko nu, kan jeg mærke. Undskyld, Ben, jeg skyder dig i løgne, det er jeg ked af. Undskyld, Roxelle, jeg slår lige med stegepandene. Tag dig sammen! Undskyld mig, Roxelle, undskyld! Det er jeg ked af. Det er jeg frygtelig ked af. Tag jer sammen, rullede. Hun lige redde dit liv. Hvad? Der var lige nogen, der ringede til mig. Arne, hvad har du fundet? Ikke noget. Arne. Noget, der ryster. Det er Susanne Koenig! Fri og dig! Jeg er med stegepanden. Tank down! Ben han har tanket tanken med en stegepan. That's the way to do it. That's the way to do it. Arne, du er skadet. Put yourself together. Okay. Prøv lige at samle dig selv. Stegepanne! Flur! Hit you in the face. Right in the face. Right in the out. Right. Har vi en small machine gun?
Arne kan garanteret navnet på den. Whatever. Rolig. It's okay, you can shit here. It's a toilet, but only for men. So you cannot shit here. Super wanker! Der er stadig. Hvad the fuck er det lavet? Gør det fanden! Ordernæb! Rolade, jeg redder dig. Rolade, du kalder rolade. Take yourself together. Take some drugs. Jeg er ret sikker på, at vi skal den her vej, boys. Incoming. Yes. Er der noget herinde? Hallo? Ja. Det var dem der gjorde sådan, at vi døde i går. Hvad for nogen? Den der maskine der. Ja, generelt. Det var den, jeg offrede mig for, mand. Jeg offrede mig for jer, mand. Der var noget herovre, jeg skulle have. Lige der. Drink that shit. Yes. Hvor i alverden skal vi hen? Vi skal vel herned? Nej, men... Ja. Jeg tror, vi skal ind her. Det er her. Vi skal ind. Det her. Han går der her. Du er lige her. Nej, jeg vil ikke derinde. Prins Henrik! Min app! Skyd Prins Henrik! Wow, hvor det... Kan jeg ikke sige... Don't shoot me in the face. What the fuck? Man, tunge slasker. Der skulle jeg slå Benny, jeg tænkte, det hjælper sikkert. Så tag dig der sammen, mand. De kan da ikke blive hængt midt i en afsnit, så døg dog. Nej, han vil bare have en tunge slasker. Igen, alt for voldsomt famer. Nej. Ikke lys på hende, ikke lys på hende. Benny, du dør. Benny, right in the face. Right in the face. Vi tager den uden problemer. Jeg har det ready. Hvad er det nu, du plejer at sige, Gex? Det skal da ikke hedde sig. Det skal da ikke hedde sig, det skal det ikke. Der er mange døde faggots her. Drugs. Heal myself. Hans dig pande, så alting går. Tag nogle piller. Lol, det er ikke gang. Skyd nogle zombi, så alting går. Vi ses, Roxelle. Luk døren, når jeg er alene. Lol, er det? Lol, det er ikke et safe room, det her. Åbn døren for at få lavet campingvognen. Okay. En alarm vil gå i gang. Det kender jeg ikke noget til. Fuck mig i røven. Med glæde. Vi har en Honda Swoosh. Tag den. Prins Henrik! Det er pandeteamet. Man, we smacked him right in the face. Right in the face, right in the face. Løb for livet! Benny. Ding, right in the ass. Bitter and bitter. Bigger and better than ever. Pipe bomb. Fuck yeah, man. I love this, man. Right in the face. Med nogle stege pander. That's the way we do it. Ej, du er en slam pinde der. Vi tager en guitar i stedet for. Jeg må spille. Let me sing you the song of my people. The for helvede foes, man. Die, fuck you. Hvorfor kan jeg ikke gå igennem her? Det er sgu det mest latterlige, jeg nogensinde har set. Her kan du ikke gå igennem. Right in the face. Benny, hvor er du henne? Ja, ude på den anden side, men jeg kan seriøst ikke gå igennem herovre. Nu kunne jeg godt. Benny, jeg vil anbefale dig, at du skal ikke igennem det, du skal hele vejen ned i den her ende. Jamen, der er jo åbent. Det giver ikke nogen mening. Nej, men nogle gange så er man bare for tyk til at komme igennem smalle åbninger. Det må du bare forstå, ikke? Jeg er tyk, hva'? Ja, du er sgu lidt tyk nogle steder, Benji. Kan du tjekke, man? Hvor er der mange zombier, jeg ikke bliver skudt. Fuck! Der er våben herovre. Er der våben her? Yes. Hej. Hej. Det er sgu da et sølle våben, mand. Der ligger en... Right in the face. Song of my people. Woohoo! Go. Ding. Benji, op ad stigen, dit dejlige svin. Ding.
Fuck you! Oh, Red Bowman, fuck you! YOLO! Det er en god melodi, jeg spiller. Hvad laver I dernede? Men ja, vi hygger det, du ved. Fuck you! Væk med dig. Okay, jeg skal lige. Kom herned! Jamen, jeg spiller guitar, og... Ja, du ved, crowden går mok. De kravler op på scenen og begynder at spise mig og sådan noget der, fordi de tænker sådan... Oh my god, de er så fans. Oh! Arne! Ja. Det er en super wanker, pas på! Han er død! Så var friendly fire. Det er rock salg, det skal ikke ud over. Vi er et tremands band, hvor vi alle sammen spiller guitar. Hvem synger? Der er ikke nogen, der synger. Jeg er som guitar. Det er ordentligt. Det er ordentligt. Hun er forkert til at være med. Ja, rock salg, hun er forkælingen. Ja. Krofene, og den er... Fast. Åh, sådan noget. Og jeg stikker lige mig selv, fordi jeg er stik narkoman og sådan noget. Åh, yes. Don't up! Don't up! Åh, der er på! Arne! Pas på, der er en psykopat, der hopper rundt. Hey, det er safe room. Der kommer en boomer dernede. Nu tager jeg mange shit i stedet for. What the face? Roulade. Heal. Arne, kan du ikke lukke den der? Det trækker så slemt. Jeg skal nok lukke. Og rolig, jeg har da rullet. Jeg så bare kunne se der hele, der var væltet sammen. Jeg bedte jo hånd. Vi ses snart. Så jeg er jo den, der har flest point. Vi ses i næste afsnit. Go, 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 go.